jeg har det ikke så godt. Læg dig i seng og vinter. Jeg tror, vi blandede... her var der et æble og nogle blåbær. Jeg tror, vi går nu. Lad os gå herover. Her en pær. Hej, hej, her en god dag. Lad os gå nu. Her er vi. Hej, lille hund. Her, I må godt få den banan. Hej, hej. Lad os gå hjem og blande frugterne. Nu er vi hjemme igen. Her er en gryde. Lad os blande alle frugterne sammen. Okay, vi er færdige. Hvad skete der? Ja, du er rest igen. Nej, hvor var den god. Den var så god.